Hvordan bliver det at skulle møde Holstebro Boldklub, din barndomsklub, på tirsdag? Det bliver mega specielt. Nu har jeg ikke rigtig mødt dem før, siden jeg skiftede for en 5-6 år siden. Og det er min barndomsklub, så selvfølgelig bliver det specielt, når jeg har spillet der i cirka 10 år. Og så bliver det også mega specielt at møde ens gamle kammerater, og ligesom det hold, hele ens familie ligesom holder med, så det bliver en mega fed og speciel kamp. Så hvordan er det egentlig med Holstebro? Følger du dem egentlig her fra Randers? Jamen, jeg følger med så meget, som jeg nu kan. Det har ikke været så meget den her sæson. Jeg har ikke rigtig fået set dem på stadion endnu den her sæson. Det er lidt træt af nu, hvor de endelig er kommet tilbage i anden division. Jeg følger med i deres resultater og fulgte også med i deres pokalkamp her sidste gang på livestream. Hvad er det for et hold, vi skal op mod? Det var jo helt vildt, det vi præsterede mod Jammerbugt der. Ja, det var sindssygt en kamp. Jamen, det er et teknisk fodboldhold, synes jeg, som har noget offensiv kvalitet, som er gode på bolden. De har haft lidt problemer defensivt, hvad jeg sådan har hørt og set lidt af. Men ellers så er det egentlig et udmærket fodboldhold, som jeg synes er bedre, end hvad de egentlig har præsteret i anden division i år. Okay, så det er et hold, man skal have respekt for, når vi skal møde den her på tirsdag i pokalen? Ja, det synes jeg. Nu så vi jo mod Jammerbugten, hvor Jammerbugten var store favoritter. Så det er et hold, vi skal have respekt for, og vi kan ikke gå ud og spille på 80-90%, fordi så kommer vi helt sikkert i problemer mod dem. Jeg har fået en del beskeder fra venner og familie med, at de kommer ud og ser den. Nu må vi så se, om alle de kan få billetter, når der ikke må komme så mange. Men ja, altså det bliver sgu meget specielt. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg selv kommer til at reagere endnu, men det bliver helt sikkert en mega speciel kamp for mig personligt. Er det sådan en kamp, man bare vil spille som fodboldspiller? Ja, det er sindssygt. Jeg håber stadig med, at jeg kommer mellem de 11 starten der, så jeg kan møde mine gamle kammerater, og når hele min familie og venner ud og se den, så håber jeg, at jeg skal starte inden. Christian Frederiksen, han bad mig også lige sige, at han havde hørt om, at du arbejder på måske at blive anført til den kamp. Nå, det ved jeg nu ikke. Det tør jeg sgu ikke at sige noget om. Det tror jeg bare, at jeg lader trænerne om. Det er ikke, i hvert fald ikke noget, jeg sætter mine forhåbninger op mod. Ja, min far, han har spillet i Holstebro i mange år, og har haft noget med klubben at gøre. Jeg ved ikke, i hvor mange år har det stadigvæk den dag i dag, hvor han har en stor rolle. Og ja, jeg tror bare, at den klub, den betyder næsten alt for ham. Hvis man kan sige det sådan, altså han følger dem også tæt og arbejder tæt, og altså det betyder utrolig meget for ham. Og det er jo ligesom lidt smidt af for mig, at den kærlighed, han har haft til klubben og også til fodbold. Altså det bliver et specielt opgør både for ham og for mig, og jeg har faktisk ikke lige fået spurgt til ham ind til, hvem han egentlig holder med. Så jeg tror, han er lidt splittet, hvis jeg skal være helt ærlig. Hvor mange kampe er det, han har med den rekord egentlig? 386 kampe, ja. Og det er... De nåede aldrig at komme op i den bedste række, men det var sådan tilbage i deres storhedstid, hvis man kan sige det. Hvor de lå i den anden bedste række, og faktisk havde rimelig mange gode spillere på ungdomslandsholdene, og som også kom videre til Superliga-klubber. Hvad er din bedste minde egentlig fra din tid i Holstebro Boldklub? Ja, der er mange. Der er mange gode minder. Hvis jeg skal vælge en, så skal det måske være den gang, som også jeg sagde der i artiklen, vi snakker om, hvor de mødte Brøndby i pokalturneringen også. Hvor de kommer foran 1-0, men så taber 2-1. Og faktisk, som jeg husker det, så burde de faktisk have vundet den kamp. Vi håber ikke på nogen pokaloverraskelse på tirsdag. Nej, forhåbentlig ikke.